Hej løve! Så blev det december måned, og rigtig glædelig jul og godt nytår. Hvor er det dejligt at se dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du lige klikke ned i hjørnet, sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning det er til løve, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendanttegn, fordi i nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så lad os se at komme i gang, for det er en spændende måned for løven. Det første kort, du har fået, det er dette kort, så er det ligesom om, at dit indre ur tikker, tiden tikker. Det er ligesom om, der er nedtælling til det nye år. Der er nedtælling i dit liv. Det er ligesom om, at nu skal der til at ske noget nyt. Nu er du træt af at være i venteposition. Du har brug for, at den her nye begyndelse starter hurtigst muligt. Vi har brevduen, som kommer med en besked til dig, et brev til dig. Og hvad står der i brevet? Det er med al sandsynlighed en erklæring, en kæresteerklæring, en kærlighedserklæring. Det er i hvert fald gode budskaber, det er positivt, det er gode nyheder, der kommer til dig her i december måned. Du sidder også klar ved telefonen, så det er ligesom om du venter på, måske du venter på at få at vide, at det er din... Din søster har født et barn, eller din datter har fået har fuldført den her graviditet eller den her fødsel. Sikke noget vrøvl. Vær over med mit vrøvlen. Vi har vinduet lige bag ved kvinden her, og det står endda på. Det er en, der er åben, kan jeg se døren, og det er altså åbningen for den her nye begyndelse. Vi har månen herude bagved. Månen symboliserer, at du skal stole på din intuition og stole på din mavefornemmelse. Går du nu de rigtige veje, men hvor om alting er, så er der altså den her kærlighedsbesked. Det er altså også sådan, at vi har en buket blomster hernede, og når vi giver blomster, så er det ofte i forbindelse med fødselsdag. Det er i forbindelse med, at vi gerne vil takke nogen, der har gjort os noget godt. Så måske du er den heldige modtager af en buket blomster. Måske at du er... at den, der giver blomster. Ofte er det i forbindelse med sygehusbesøg, kan det også være, eller fordi der simpelthen bliver lagt nogle blomster på en gravplads her i december måned. Mulighederne er mange i mange forskellige mennesker, der holder øje derude. Men der er altså noget omkring partnerskaber, der er noget omkring årsdag, og der er noget omkring de nye begyndelser og uret tikker. Så har du fået 8 svær. 8 svær handler om at have det svært. Det handler om at føle sig låst inde, buret inde, muret inde. Kært barn har mange navne. Vi har alle kraverne, som simpelthen prikker, stikker og slår, skulle jeg til at sige, i dit indre. Så der er altså noget, der nærer dig. Der er noget, der gnaver i dit indre. Der er noget, der prøver at få hul ind til dig. Så der er altså nogle mørke tanker. Du har ligesom svært ved at komme ud af det her tankemøller. Det er måske er december måned en svær måned for dig. Måske det er årsdagen for et vendepunkt i dit liv. Men det korte af det lange er i hvert fald, at du bringer dig selv lidt skakmat her. Du kan ikke rigtig bevæge dig. Du kan ikke rigtig komme videre. Du ønsker at komme videre, men du er så meget oppe i dit hoved. Du tænker rigtig meget over, hvordan kommer jeg ud af den her skal? Hvordan kommer jeg ud af den her kattepine? Men der sker ikke så meget, fordi du er altså virkelig bundet til den her til det her gravsted. Og prøv lige at se, hvordan hun er bundet på hænderne med det der lilla reb. Lilla er jo et farven på at være åben spirituelt, så selvom tingene kører lidt i hårdknud for dig i starten af december måned, hvilket altså tydeligvis er noget, der sker her i december for os alle sammen. Nu er jeg jo ikke astrolog, men det er altså en gengang, at måneden starter lidt surt, men så bliver den blødgjort i løbet af måneden, og det kommer altså også til at ske for dit vedkommende. Det er altså
Jeg har sådan lyst til at sige, at der er noget nyt på vej. Vi har den her diamant, kan det være, men det ligner altså også næsten sådan begyndelsen på en rose, fordi det ligner blade på toppen heroppe. Og vi har lynet, der slår ned i den her, hvad hedder det, diamant eller den her rose. Så jeg har altså lyst til at sige, at det er ligesom om, at der bliver slået hul på bylden, at du finder ud af, hvor meget du rent faktisk blomstrer her den næste periode her i december måned. Næste kort, du har fået, det er Princess of Wands, altså Stavenes dronning. Og Stavenes dronning, hun er i centrum, hun shiner, hun skinner, hun er fuld af vitalitet og håb. Vi har nærmest en ugle her, det ligner øjenbrynene på uglen. Vi har øjnene her, så har vi næsen her, og det er næsten, jeg ved ikke om en ugle har knurrehår, det lyder sikkert fjollet, du må gerne grine af mig derude på den anden side, men det ligner næsten ansigtet af en ugle. Uglen, den siger og så holder den øje, den er observant, den kigger, og den kommer med budskaber, så der er altså noget, du holder øje med. Du er altså meget reflekterende, du kigger indad, du kigger udad, du mærker efter, hvad er det, du vil, og hvilken retning vil du gå, og du er den grad i centrum. Prøv lige at se, hvordan du lyser og skinner, altså, og du har endda en lyskrone eller en krone, som svæver over dit hoved, så du har den grad magt over dit liv her i december måned. Du skinner på vilde gardiner. Når vi har farven hvid symboliserer nye begyndelser, hvid symboliserer det her med at være uskyldig, det her med at tage hul på nye hvad hedder det, projekter med nye tiltag. Så der er altså virkelig en masse nyt, der kommer til at ske her i december måned for dig, kære løve. Og der er altså der er fest og farver på. Vi har, jeg tror ikke engang, du kan se det, men her bag ved det her røg på begge sider, der har vi DNA-tegnet, og DNA handler altså om at blive, fordi der er to, så der er altså noget med noget partnerskab her, der er i fokus. Der er virkelig noget med at føle sig connected og føle sig, at der nærmest slår gnister imellem de her to parter. Så lurer mig, om ikke der kommer en ny person ind i dit liv, og så har vi altså herover. Jeg ved ikke, om du kan se. Det ligner en hjerne. Så der er virkelig aktivitet i din hjerne. Det er ligesom om, du lyser op af energier. Og du har så mange fantasier. Du har så mange idéer. Du er kreativ. Du er fyldt med gåpåmod. Og du er nærmest ikke til at stoppe igen. Du kan ikke få armene ned, fordi du er så begejstret. Og så har vi altså det røde hår, som hun altså har på det her kort, og rød, det er farven på begær, så hvad hedder det, måske der er en lille decemberfløjt her i december måned. Det næste kort, du har fået, det er seks mønter. Fantastisk kort. Endelig bliver du grounded. Endelig bliver du jordnær igen og får jordforbindelse. Der kommer stabilitet over situationen, så det, du ligesom har kæmpet med herover, det bliver ligesom meget bedre her. Og der er ligesom, der kommer ild over situationen. Ild er med til at lyse situationen op, er med til at lyse dit liv op. Og så har vi altså dragen, som nærmest er formet som en slange hele vejen rundt om de her, den her mand og den her kvinde. Så der er altså, hvad hedder det, virkelig kemi imellem dig og, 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 et,
og et andet menneske, en modpart. Vi har skyggen herovre, som hænger på hovedet, så der er ligesom nogen, der er blevet skubbet ud på et sidespor. Der er nogen, der har fået at vide, nu skal du, nu, du hører til herovre, du passer ikke ind i vores kontekst. Og det er altså med til at skabe harmoni og balance. Vi har mønten her i midten, som virkelig stråler. Det er nærmest solen, den skinner på dig, så vid, at der er glæde og harmoni på vej til dig i december måned. Der er virkelig bedring til dig. Og vi har løven, og løven, som i øvrigt har vinger, for det første så kan han ikke få armene ned, fordi han er så glad. Du er løven, så det passer endnu bedre. Og så har vi altså en stjerne eller et symbol her ved hjertet, så dit hjerte er i den grad i fokus her i december måned, og du føler dig så modtagelig, du føler dig fuld af overflod af kærlighed, og du begynder at kunne se og tænke klart igen. Det er så dejligt for dig. Jeg har selvfølgelig også trukket nogle hjælpekort til dig, du har fået dragen. Opdag dit mod, så virkelig spred vingerne. Flyv med solen, flyv mod solen, skulle jeg til at sige, og bask med vingerne, vis verden, hvor fantastisk du er, fordi du er intet mindre end fantastisk. Så har du fået følg med strømmen, og lad tingene ske, så virkelig stol på dig selv og hele den her proces, som du gennemgår. Vi har månen op bagved, månen symboliserer, og stole på sin intuition og sin mavefornemmelse, så stol på dig selv i hele den her proces. Minder, påskynd af minder om dine kære, så selvom det er en svær tid for dig, selvom at du måske her i december måned er årsdag, for du har mistet nogen, du holder af. Det kan være fordi det er svært at gennemgå den her juletid uden de her fantastiske personer, som du har mistet, så send dem en minde, eventuelt gå en tur på gravpladsen, hvis det giver dig fred, eller gå en tur i naturen og plukke en blomst, eller tale til en blomst. Måske det kan hjælpe dig. Det sidste kort, du har fået, det er intuition. Stol på din intuition og stol på din indre stemme. Der er i den grad aktivitet i dit tredje øje, så mærk, hvordan energierne strømmer til dig her i december. Det sidste kort, du har fået, det er, hvilken krystal, der kan styrke dig her i december måned. Du har fået guld. Guddommelig indgriben. Gud sender mirakler som svar på oprigtige bønner. Så der er den grad forbedringer til dig her i december måned. Kære løve, må du have en helt igennem fantastisk jul og godt nytår. Smid mig en besked, hvis du ønsker en læsning. Del, like eller kommenter mit opslag, hvis du skulle have lyst til det. Tusind tak for dig, og vi ses i januar til en ny læsning. Hej hej!